Så er vi på vej op af Großglockner. Og vi holder så lige et øjeblik, fordi der gik en hel masse køer på vejen. Og ligge der og fire på sin kobling og slire på sin kobling, det er nu altså ikke spændende. Så vi valgte lige at stoppe ind. Så kan vi jo lige tage lidt video samtidig. Vi kan se, der er lang kø deroppe af. Der var en, der ventede. Ja, lige der. Ja. Og så skal han om på den anden side jo. Han kan ikke stå på den side jo. Ja. Man kan nemlig ikke stå på den side. Det er fandme umuligt, synes jeg. Der røg måske lige et sidespejl, du. Jeg synes, han står med det dernede i hånden. Ja. Nej.